Hej med jer. Mit navn er Rasmus Byriel Andersen, og i dag der skal vi kigge på fotoalbummet. Det er et talende fotoalbum, og der er mange, der ikke har er kommet i gang med det, fordi at der er lige nogle små ting, inden man starter op. Først og fremmest så skal man bruge AAA-batterier, dem skal man bruge 3 af her. Og så skal man have det her kort fra Talking Products, hedder de. Fordi jeg har prøvet mange andre af de her kort, og man kan ikke bare købe et nede i Brugsen. Det er altså sjældent, det virker. Det kan godt være, at der er nogen, der gør, men man skal faktisk helst have det her kort. Og det ved jeg, der har fulgt med sammen med alle de her album, så alle husene må have det et eller andet sted. Nå, den skal ind og sidde herinde. Så trykker man ind. Klik, siger den så. Og så skruer man på her. Så skal vi lige have den på en der. Bum. Og en lille skruetrækker. Fordi det er nogle meget små skruer, man sidder og bikser med. Og så også i den anden her. Lige med at få dem ind i rigtigt, sådan der. Og så skal vi have den rundt der. Og når vi så har sat den på, så er vi i gang. Herover der sidder tænd slukknappen. Så når man trykker den over på her, så lyser den her foran. Yes. Nu vil vi gerne starte vores bog her. Så vi skal selvfølgelig have et billede foran her, så man kan se, hvor er det på tur henne. Og der har vi været på bondegården. Og man sætter sit coverbillede ind, det sætter man på her, ved at stikke det ned af lommen her. Der er sådan en lille lomme her. Og når den så sidder nogenlunde, så har du det talende fotoalbum. Nu vil jeg gerne indtage noget, så det gør jeg ved, at jeg åbner den her. Og så trykker jeg record ned, samtidig med at jeg trykker den her ned. Så jeg trykker den her ned, og så her. Og så optager jeg et eller andet spændende om den her ko, som der er på billedet. Og det var Maries solbriller, vi fandt og satte på koen. Og så giver man slip på dem begge to. Og når man så trykker, og så optager jeg et eller andet spændende om den her ko. Man trykker den en gang mere, hvis man lige vil afslutte den. Så går man over på den næste side, og der har vi jo fundet grisen. Og der gør vi det samme med at holde record nede, samtidig med knappen herover. Man skal lige holde record nede først, og så den her. Og så fandt vi en gris. Nej, nu skal vi se. Og så fandt vi en gris ude på marken, og den havde røde gummistøvler på. Og skal man slippe. Men nogle gange skal man lige trykke nogle gange, indtil den er der. Og så fandt vi en gris ude på marken, og den havde røde gummistøvler på. Sådan laver man det talende fotoalbum. Jeg håber, at det var lige til at forstå. Mange tak for nu. Jeg hedder Rasmus Andersen. Hej hej.